Hej, og velkommen til Stop med at være så perfekt. Og det er meget vigtigt at lave den video på den måde, for det er ikke perfekt. Og det er ligesom der, og jeg er i gang med at lave mad. Søren hjælper af min assistent. Men det, apropos at lave mad, får mig til at tænke på det her med at være perfekt. Det har i hvert fald ikke givet mig særlig meget glæde i mit liv at prøve at være perfekt. Og specielt heller ikke omkring mad. Det skulle være perfekt, og jeg synes ikke, det var sjovt at invitere nogen på besøg, for det skulle være perfekt, og det kunne jeg ikke klare. Jeg blev stresset, og jeg var meget afhængig af, hvad andre synes om det. Jeg kan lave det. Og nu udfordrer jeg mig selv. I år har jeg fået job som madmor i en børnehave. Jeg får lidt. Jeg skal bare lave sådan noget mad. Jeg siger noget mere senere. Nu skal jeg lave mere mad. Hej.